Hello, my friend. Vi har om sommeren har vi ikke ret mange jordbær i starten af sommeren. Så der er meget efterspørgsel, men ikke ret mange jordbær. Til sidst har vi så sensommer, der er mange jordbær, men ikke ret mange. Det er heller ikke ret meget efterspørgsel. Det er sådan grundlæggende, hvad det er, hvad efterspørgsel handler om.